Vi har fået helt nyt autograf merch, så skynd jer ned på link i beskrivelsen og bestil det, inden det for sent. I denne video, der kan vi crafte super diamonds, som kan give os adgang til super tools. Og jeg prøver virkelig at ramme 90.000 subscribers, inden vi går på sommerferie og sikkert en nydelig dag. Vi skal nu bare til at finde super diamonds, eller crafte super diamonds. Og det er noget af en opgave, fordi super diamonds, det er ikke bare helt normale diamonds. Det er nogle sindssyge OP diamonds, der gør, at vi kan få sindssyge OP ting. Både sindssygt armor, sindssyge tools med forskellige angreb og alt muligt. Så det glæder jeg mig virkelig meget til. Men det er altså også svært at craft. Det er ikke bare noget, man lige kan craft. Og vi bliver nødt til at finde diamonds, rigtige diamonds, før vi kan finde... Øh, før vi kan få de her super diamonds Så det er bare at grave så langt ned man overhovedet kan For vi skal nemlig have diamonds Opskriften består af guld, jern og to diamonds Og så crafter vi altså en superdiamond. Så I kan nok se, at vi skal faktisk finde en del diamonds, hvis to diamonds giver en super diamond. Nummer 1. Ja tak, det giver altså også en god chance for at mine hurtigere. For vi, det eneste, vi skal, ikke? det er bare, at vi skal så hurtigt som overhovedet muligt finde diamonds. Og jeg tror, at den her video kommer til at tage lidt lang tid, øh, og i hvert fald lave for mig, fordi jeg skal finde så mange diamonds her. Fordi vi skal faktisk finde dobbelt så mange diamonds som vi skal bruge til at lave fuld gear og fuld alt muligt. Uh, så uh, jeg skal bare til at mine. Jeg har nu skaffet 23 jern. Bum. 23 jern, så vi er i hvert fald nok til. Vi skal lige, kan jeg lige hurtigt se, vi skal have lavet endnu en pæs. Den er allerede snart ved i stykker, så laver vi også lidt sværing. Bare lige for, at vi har. Men vi skal jo til vores super diamonds også bruge jern. Så det er jo faktisk ret godt, at vi bare har det her som en backup, kan man sige. Så, åh, oh, der skal lidt, der er allerede... Oh, nej, åh, oh, oh, det er godt. Jeg kan faktisk allerede lave, jeg kan lave et skjold. Jeg kan lave et skjold, og med lige et stykke, Åh, vi mangler mad, jeg har nul mad. jeg har nul mad. Okay, det kan være, at vi lige skal finde et eller andet. Åh, der er for derovre, hej små for. du jeg tænker, vi laver endnu en ovn. Vi har masser af kul, det er ved at blive nat nu. Og så tænker jeg, vi skal nok også lige skynde os, så gør vi sådan her. Vi skal nok også skynde os at lave noget gear, Hvis det der skelet kommer, den er, okay, det er væk nu, fair nok. Men vi laver i hvert fald lige lidt gear, Nu har vi i hvert fald en lille smule gear. Vi har den her mad, altså også lidt et stort problem. Men hvis vi nu bare holder os ned oh, jeg har en, del, jeg, har en jeg har aldrig gjort det før, vel? Uh, hvordan er det, man gør det? Vi skal lige have noget tre, tror jeg Sådan her Så tror jeg, at vi Jeg har aldrig gjort det før Vi laver en trapdoor Er det sådan her? Det er en trapdoor <laughs> For så gør vi sådan her uh, Lukker den, lukker den vi skal bruge nogle flere trapdoors Så laver vi også lige en økse Det er måske en lille smule godt der Sådan er. Så vi laver trapdoors Fordi det er en måde At man kan ligesom lukke af for det her Så vi ikke behøves at blive ramt af mon... For eksempel den der Åh oh, det okay Vi skynder os Vi skynder os og gør sådan her og så laver vi lige endnu en her kom on Come on Bum bum Sådan der Hvad, hvad vil vi nu? Hvad vil I nu gøre hvad? Så kan I lige så godt smutte Åh oh, det der skelet skal, skal ikke se mig Det der skal skelet skal ikke se mig Åh oh, det ser mig ikke Hej Åh oh, Godt nok vi står her Vi står her Og den er færdig nu Så nu sætter vi kyllingen op Og så laver vi nogle bukser Så laver vi bukser Nu har jeg kun en hjelm Og så mens det er i gang Så smutter vi Så smutter vi ned Sådan her Yep Vi er alene her nu Det er virkelig godt Åh oh, redstone vi er på lag 12. Vi er på lag 12. Det er det, vi bliver. Så vi gør sådan her. Blokker af herfor. Og så er det egentlig bare nu, at vi skal have... Uh, vi skal bare have minet en eller anden retning. Og nu er det... Nu er det jo faktisk her. Jeg skal finde så mange diamonds. Og jeg skal også bruge guld. Så det er faktisk også godt, hvis vi finder guld. Men jeg skal bruge så mange diamonds, at jeg skal finde en eller anden sindssyg diamond mining metode. Og der, der kender jeg ikke lige super meget nogen. Men uh, strip mining, det har jeg mærket. Det kan jeg finde ud af. Den er dårlig. Tror jeg. Men jeg tror, den der med at mine... Sådan her, ikke? Og sådan her Og så min ind til hver side Sådan her Der var ikke nogen Så vender man om til den anden side Og den gik stykket op Jeg har endnu en Og så miner man om her Miner her Der var ikke noget Og så går man videre Jeg tror at det er en af de bedste metoder Så den tænker jeg jeg bruger Og så må vi se hvor mange diamonds vi finder Yes Guld Vi har endelig fundet guld Vi har ikke minet så langt endnu Men det betyder bare at Der er der i hvert fald chance for at vi kan finde nogle diamonds De skal nok komme på et eller andet tidspunkt Nu er min anden pickaxe også gået i stykker Dammit, vi har fået 14 guld, ikke? Så det er selvfølgelig meget godt. Og 8 jern mere. Men ingen diamonds. Åh, oh, jeg havde faktisk håbet på, at det ville gå en lille smule hurtigere end det her, men uh... Og oh, det er selvfølgelig kun lige ved at blive dag nu, så uh... Ja, der er rigtig mange monster, og det er selvfølgelig zombierne, de kan se en for sådan 40 blocks afstand, tror jeg det var noget med. Så, den der kan bare ikke, den kan bare ikke hoppe over den der blok, eller hvad sker der? Okay, du kan den godt. Men uh, det er altid zombierne, der kan se en, fordi de kan se en for meget længere afstand end, end alle andre monster. Så derfor der er altid kommer så mange zombier hver gang. Okay, Bum, sådan der. Nu har vi nok til at lave to Iron Pickaxes. Så nu har vi to af dem her. Det tænker jeg i hvert fald kan holde os en lille smule tid. Og så smutter vi ned igen nu. Og så, øh, så mine videre. Nu, vi skal... Åh, oh, den creeper, jeg sagde der. Tamp, den creeper. Men vi skal finde diamonds med de her to Iron Pickaxes, vi har. Vi kan ikke gøre noget. Måske kan den her creeper lige springe i luften, og så lige... Øh... kan du ikke lige få øh, minet nogle ting for mig? Var der diamonds her? Der var der her meget ikke. Yes! Yes! Haha, <laughs> nej hvor godt, nej hvor godt Vi har ikke engang minus særlig meget med den her ene pickaxe Og så har vi allerede fundet diamonds, please Okay, 1, 2, 0, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Det tror jeg er det højeste antal diamonds, vi overhovedet kan få Det er 8 diamonds Åh, oh. oh, ved du hvad det betyder? Ved du hvad det betyder? Det betyder, at vi, har, at vi snart, eller nu kan vi få vores allerførste super et eller andet super tool Men nu er det bare spørgsmålet, hvad for en tool vi skal have, fordi vi kan få... Um, vi kan få fire Før man skal have to af hver Vi skal få, Vi kan få fire to Eller fire super diamonds Og det kan vi jo bruge Måske så kan vi craft Det er i hvert fald craft en pickaxe ikke? Men problemet er Så er der kun en super diamond tilbage Og det er jo selvfølgelig lidt nederen Jeg vil gerne have haft noget mere Men det er jo det man kan ikke? Så hvis jeg gør sådan her og oh, jeg mangler faktisk iron Jeg mangler jern Det mener du ikke Nej jeg mangler jern Fordi det man gør ikke Det man gør sådan her Man gør sådan her tager man iron og guld. Oh. Uh, sådan her. Hvordan er det nu, det virker? Jeg, jeg er i tvivl. Uh, måske sådan her. Sådan her. <laughs> oh, nej. Uh, hvordan var det? Sådan her. Nope. Sådan her. Hvordan? Jeg, har, jeg er i tvivl. Nå, vent. Man skal åbenbart gøre det lige præcis her. For den, hvordan, skal jeg vide det? Nå, okay, men prøv at se. Super diamond. Craft de diamonds direkte om til mega OP tools og armor. Vi kan så kun lave to, fordi vi mangler jern. Hvad er det for noget mærkeligt at mangle jern? Det skal vi åbenbart tilbage ned. Og jeg ser en creeper. Jeg ser en creeper. Jeg ser to creepers. Håh, uh, ned i den anden. Bum. Oh, der så der jern. Nej, hvor heldigt. Nej, hvor heldigt. Og det skal selvfølgelig lige siges, at uh, det her plugin er selvfølgelig uh, inspireret af uh, Wisps video. Hvis I kender YouTuberen Wisp. Uh, han har også lavet et plugin som det her. Så det er selvfølgelig ham, inden uh, alle spammer chat med, at jeg kopierer, så har jeg selvfølgelig taget, og jeg skal nok lægge link i beskrivelsen til ham, øh, hvis I vil tjekke ham ud. Okay, vi mangler kun to jern, sådan der. Så nu gør vi sådan her. Diamonds. Det var ikke sådan her, det var omvendt. Sådan der. Fire super diamonds. Vi kan craft en super pickaxe, ikke? Prøv at se en super pickaxe. Super diamond pickaxe. Efficiency 800. Unbreaking T, Fortune T Jo, jo, det, det er den, vi skal have. Det er så meget, den vi skal have, fordi Fortune 10 Nej, hvor godt Det gør jo, at vi, næste gang vi finder diamonds, ikke? Nej, vi finder mange diamonds Og så er det noget med, at sværet, det giver en eller anden super power Og den skal vi så meget også have Det kan vi selvfølgelig ikke få endnu, vi kan få spaden Affinity 100 Unbreaking 1, eller og 5 Det ved jeg ikke, om jeg har lyst til Jeg vil hellere gemme den her til at få sværet Og så måske også til at få noget gear, ikke? Men nu har vi fået Nej, hvor godt, vi har fået det her uh, Er der mere, der skal der ned i? Nå, nope. det hele går, det hele går Okay, lad os prøve nu Efficiency bad. 100 Der er en creeper der, nej det er en zombie Prøv at høre zombie, du skal ikke stå i for mig Jeg har fået en sindssyg pickaxe Lad os lige prøve at tjekke her Okay, lad os prøve den her vej Lad os prøve den her vej Yep, yep <laughs> Ja tak Og lad os lige prøve at tjekke 1, 5, 13 Vi fik 8 8 kul for 1 Okay, vi skal have jernet uh, hjernet her Nej, hvor godt Nej hvor sindssygt, den er jo instant oh, går noget i stykker Den er i hvert fald unbreaking 10 ikke? Men det betyder jo ikke at den er sådan udødelig, så vi skal også passe lidt på Så jeg ved ikke hvordan vi skal mine det her Om vi skal gå fremad i sådan her Det er jo også en måde, ikke? Mens, eller også som, om vi lige skal tage det lidt med ro og så lade være med at, at gå så hurtigt frem uh, Og så lade være med at ødelægge vores pickaxe så meget, for det kræver også ret mange diamonds Men forhåbentlig finder vi, oh, der er lava. der er lava her Øh uh, nej, der er ikke noget specielt her. Ved du hvad, vi går den anden vej? Vi smutter lige den her vej her, og så kan det være. Jeg glæder mig virkelig meget til, at vi finder diamonds igen. Vi burde finde det snart ikke. Vi er på lag. Vi er på lag 12. Der burde ikke være noget problem med at bare at finde diamonds her. Kom on. Vi finder så hurtigt i hvert fald jern. Det er helt sindssygt, så hurtigt vi finder ting. Og kul. Jeg ved ikke, hvor... skal vi bruge mere kul? Vi har, vi har næsten stak kul, ikke? Det, vi skal ikke have mere. Vi skal ikke have med jern, føler jeg. Og der er lavet her. Der er lavet her. Vi burde nok have lavet en spæ... Åh, oh, der er guld. Okay. Um, hvis vi lige hurtigt graver Åh, oh, nej, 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 hvad er det for lidt skelet, der kom der? Åh, oh, nej, åh, oh, nej, op, nej, creeper, øh, uh, hvad gør jeg, hvad gør jeg, jo, jeg gør sådan her. jeg gør sådan her, så jeg mister mad, jeg gør sådan så jeg mister mad, hop, sådan her, så jeg mister mad, sådan her, vi mister mad, spis, åh, oh, oh, what, hvad er det for en skelet, der var der, skelet, prøv her, prøv her, vi er ikke venner lige nu, mig og skelettet, hvor er du hen? Oh, Ej, det skelett de despawnet, hva? Sådan er det, var. Så, åh, jeg kan lige nå at skide, så kan de spawn bagefter, så er det ikke noget. At Dumme jeg kan hader skeletter. Jeg hader skeletter. Væk med det der. Okay, hvad skal vi? Sådan der, vi fjerner dem her. Så skal vi bare have noget guld. Der må være diamonds her. Der må være diamonds lige her. Er det dig? Var det dig, der gjorde noget? Jeg skal komme med mit super svær, og så skal jeg dræbe alle skeletter, der findes i verden. Kun for det, der du gør. Kan... Åh, oh, der var vand der. Der er vand der, det skulle vi faktisk have. Vi skulle bare komme hen til det vand Men jeg turde ikke gå hen til det skelettet Jeg det lidt bange for at dø Der er ikke noget deroppe Så kommer vi væk fra et diamantlag vi er stadig på lag Vi er på lag 12 her Åh, oh, jeg tog screenshot Ups Så miner vi bare videre Please, vi snart finder diamonds Wow, det her ikke Det er virkelig satisfying Altså, det er virkelig rart På en eller anden måde Fordi man bare miner så hurtigt Man kan bare høre det der brrr, De der blocks, der ødelægges oh, okay Okay, hvad sker der her? Lad os da lige se Vi har mad her Okay Jamen Hvis jeg gør sådan her Nej, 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 det, det, det skal du ikke gøre Skeletter, ned i lavaen Brænd! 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 Sådan! Ned i lagvandet med dig Er der eventuelt nogle diamonds her? Kunne det være? Åh, oh, lapis Jeg troede lige faktisk, det var diamonds Skal vi prøve at Åh, uh, oh, vi skal ikke falde ned her, så dør vi Vi skal ikke falde ned så dør vi Sådan der Okay, hvor mange får vi? 36! Vi får 36 lapis for en Åh, oh, Det er mange Nå nope. Nå, den ser mig, den ser mig Nå Nå, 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 nå Det skal ikke være. sådan der Okay Hernede der, der må være der noget. Ved du være? Jeg har ikke noget valg. Jeg bliver simpelthen nødt til at gøre øh, sådan her, og så laver vi altså bare lige en bucket, fordi så kan vi nemlig øh, så kan vi nemlig få en vandspand, og så kan vi komme derned til bunden. Kom her vandspand. Der må være lave, og der må være diamond her. Så nu går her Og så tjekker vi lige hurtigt. Åh, det her det ser så godt ud. Der må være så mange diamonds her. Det kan ikke passe. Er der ikke nogen diamonds her? Okay, ved du hvad, Vi kan mine, mens vi gør det her. Hvad nu, hvis der er nogen i siderne? Hvad nu, hvis der er nogen i siden? Vi gør sådan her. Ja, det var der. Det var der. Nej, hvor godt. Nej, hvor godt. Uh, 12. Okay, vi tager en her. 2. Vi fik 10 diamonds for en. Og den her. Nej, ah, der fik vi kun en. <laughs> okay. Det her, sådan er sådan, det med fortune. Jo. Det er tilfældigt, hvad man får. En fik vi 10 for. En fik vi en for. Men ved du hvad? Det tager jeg. 23 diamonds. Okay, vi kan i hvert fald få fuld normal diamond gear. Men altså, lad os være ærlige det er der ingen, der gider have, vel? Vi kan få super, fuld super diamond gear. Og det tror jeg heller vi gerne vil have. Okay, okay, yes. Nope. Okay, det er måske ikke nogen god idé lige frem her. Det ved jeg ikke, om det er nogen god idé. Jeg har ikke sådan noget super gear endnu. Jeg har ikke fået... For... Åh, oh, der er så meget, der er så meget guld. Kan jeg lige komme op her? Jamen, jeg ved ikke, om det er nu. Okay. Uh, er det her nogen god idé endnu? Jeg vil bare lige have det der guld der, fordi at... Uh... Sådan her. Vi skal jo bare... Vi har 11 guld. Åh, oh, okay, vi skal ikke dø. Nej, nej. Hvor, var det var den usynlig den? Jeg, jeg så den virkelig ikke jeg. jeg så den Okay ikke her Ikke her Men vi har 23 ikke Jeg overvejer lidt faktisk bare at smutte op nu Vi skal bare have Nej Åh oh, den har han spade i hånden Altså vi er stadig ikke udødelige endnu Vi skal lige have lavet det der gode gear Vi har et crafting table Vi har et jern Dammit Jern ja Åh oh, nej 64 har oh, vi har 64 jern Vi skal bare op og have det smeltet Fald ned Fald ned Sådan der Jeg ved ikke om vi nogensinde Åh oh, hallo. halløj Creeper Bum Jeg ved ikke om vi nogensinde kan komme tilbage igen og oh, det der det er mig der har blokket det der af Hvis jeg nu gør sådan her Så hopper vi ned. Vi hopper ned. Løb Er det diamonds, jeg ser? Det er diamonds, jeg ser! Jeg ser diamonds der Jeg ser diamonds der Nøj der er mange monstre Nej de skal ikke De skal ikke, de skal ikke. What der mad Der er mange monstre Nej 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 Kom nu Når jeg bare kommer tilbage ikke? Når jeg får det sindssygeste gear Og så kan, så kan alle de her monstre ikke? De kan smutte langt væk Come on Der er diamonds derover. derovre Kan I ikke smutte og jeg, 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 er bare bange, fordi hvis creeperne springer ikke, så kan de springe. Ja, godt nok. Ødelægge hinanden. Bare dræb hinanden, det er helt fint. Det skal, jeg, det skal ikke spørge mig om uh, nope. nej, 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 nej Okay, den skyder den Ja, sådan Kom så Skyd den Okay, fair nok Fair nok Det er fint Sådan der Og oh. Okay, diamonds Okay, lad os prøve at se her 31 Fint, der fik vi 3 Der fik vi 5 Øh, uh, jeg ved ikke, hvad vi fik der Vi fik i hvert fald mange Lad os bare meet dem sammen Vi har næsten en stack diamonds Vi har en stack diamonds vi skal tilbage nu, vi skal tilbage nu Hvis jeg ved, det er ikke den her vej, hvordan kommer vi tilbage? Ved du hvad, vi kan egentlig også bare minus os op af Altså det er jo også en mulighed Bare minus op af, vi er på lag 26 her, ikke? hvis jeg bare gør sådan her brrr, Og så bare blokker mig op af Åh, oh, er det her dødt, be betyder det, at vi er oppe Det betyder nemlig, at vi er oppe Sådan her Åh, oh, come on, det er nat, selvfølgelig er det nat Det er altid nat, hvor er vores ting Vores base uh, er den ude der, den er nok ude der ikke? Det må den være det må være, der er sådan en plane Creeper! Creeper! Nop! Creeper! Nop! Åh, vi løber videre. Nej, vi løber videre her. Okay, det må være derude. Så hvis jeg går den her vej rundt om, der er en enderman. Det er vi ligeglade med. Skup! Men det er vi ikke ligeglade med, når vi får vores sindssyge, øh, hvad hedder det, gear lige om lidt. Fordi jeg tror faktisk stadig godt, at vi kunne dø af det her. Det må være her. Jeg tror, det er sådan det et sted. Skelet? Nej. Nå, nej. Nå, nej. Åh, jeg tror måske, der er på den der bakke. Jeg er lidt i tvivl, faktisk. Jeg har faktisk lidt tydeligt, det ligner meget heroppe Måske det bare sådan på den anden side eller sådan noget Det kunne godt være Ah, heroppe er det Okay, vi er tilbage, vi er tilbage Vi burde have lavet, vi burde have lavet en eller anden form for hus her Øh, uh, den der Nej, nej, oh, nej, sådan der Og oh, den her, og oh, vi har ikke noget kul Ah, oh, mig, vi har et stak kul Sådan der, burde vi lige lave sådan en lille bitte Vi burde lige lave et lille bitte shelter Bare sådan en shelter, ikke? fordi vi skal ikke dø det vil jeg ikke have lyst til, men det gør vi heller ikke. Altså, vi skal bare lige have det der gear der. Så det vi i hvert fald ikke. Skal du forstyrre mig i min bygning af shelter, hva? Skal I altså forstyrre mig? Ja, det tænker jeg nok. Så bare vent til jeg, har, til jeg får min sindssygt. Okay. Ja. Nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Vi har faktisk vi har faktisk problemer lige nu. Altså, det er faktisk lidt svært, fordi vi har ikke det bedste gear. Men hvis vi nu gør sådan her. Prøv at se det her. Altså, det er også det dårligste terræn, man kunne få. Og oh, sådan der, ikke? Så har vi et lille fint shelter. Vi har ikke nogen dør Det behøves vi ikke. For det kan jeg vise jer lige lidt, hvorfor vi ikke behøver nogen Hallo. Her, her, meget hallo. Hvad er det, du laver? Hvad tror du, du laver? Okay, sådan der. Vi De gider ikke mere nu, vel? Bum. Vi har et lille, bitte flot hus. Vi laver lige, vi laver lige sådan her. Bum. Og masser her. Så hvis jeg nu gør sådan her. Sådan her. Og sådan her. Nope. Nope. Altid forkert. Bum. 10 diamonds. 10 super diamonds. Vi laver sådan er det svært. Sharpness 4. Prøv lige at se her. Specielt angreb. Højre klik for at bruge super hop. Og kast eller launch dig selv op i luften. Og så er der 30 sekunders cooldown. Prøv lige at se, hvor sindssygt det er, hvis jeg nu gør sådan ikke. Hur. Åh, oh, ikke den der. Hur. Nej, hvordan er det, man gør? Den der. Sådan der, den skal væk. Og den, der der, så jeg gør sådan der. Okay, det er svært. Sådan der. Den kan haste. Og den sidste. Ja, okay, det er fint nok, ikke? Men prøv lige at se, er jeg klar? Er jeg klar? Whoop. Woohoo! Jeg tror ikke, vi tager fall damage Please Det gør vi ikke Vi tager ikke fall damage Og så altså, hvis vi gør det igen Se, så, så, så er der tid på, som I kan se altså, Den kan vi ikke bruge igen uh, Så hurtigt efter Men den er sindssyg Og den har, den har sharpens fire diamond Det er for godt det er, det er stort set for godt, det er Men hvis jeg nu gør sådan her Og så laver vi endnu en Fordi vi har jo flere uh, Så jeg gør sådan her Yes 14 Så kan vi jo faktisk lave Et uh, stykke diamond gear Bum Og den her Nej hvad gjorde jeg? Hvad gjorde jeg? Protection diamond helmet. Okay, det ligner bare en diamond. Kan jeg tage den på? Ha! Jeg kan tage den på! Protection 4 diamond helmet. Åh oh, nej, jeg har fået... Hallo? Det her, det er bare en diamond, tror jeg. Hvis jeg nu gør sådan her. Den hvad har jeg gjort? Ha! Nej! Åh oh, nej, hvad det? Det her, det tror jeg faktisk bare er en helt normal diamond. Jeg har... Der er et eller andet, der er sket, der gør, at det ikke virker. Altså... Nej. Og oh, det var også noget, ikke? Det var også noget. Men vi har fået den her Protection 4 Thorns 2. Der er ikke andet at gøre. Der er ikke noget at gøre. Det er uheldigt. Men hvis vi nu laver lidt flere af dem her. Bum, så har vi syv ikke, Så kan vi lave bukserne, og nu skal vi lige passe lidt på. Nej, det ligner bare. Det ligner bare. Åh oh, nej. What? Men. Der er et eller andet galt. Der er et eller andet galt. Nej, hvad nøderen. Nej, hvad nøderen. Okay, vi laver den her, ikke? Vi laver den her. Okay, jeg tror, at det er en bug i den her mod. Haha! <laughs> du hvad? Altså, vi har fået diamond ting, ikke? Og ved du hvad? Så laver vi altså bare normalt fuld diamond gear. Det kan vi også bare gøre, ikke? Det er også en mulighed. Det er selvfølgelig lidt neder hvis man tænker over det. Fordi vi kunne, det kunne være lidt fedt, hvis vi bare havde fuldt øh, det der sindssyge diamond gear. Vi har bare fuld diamond gear. Og det er så også takket være vores sindssyge ting her. Så lige nu, så tænker jeg da egentlig bare, at vi skal ud. Og så skal jeg lige prøve mit gear. Er der en eller anden ting, der skal dø? Boingf What? vi dræbte den på et slag! Og vi bliver i hvert fald ikke skadet til meget det her. Okay, men det, det er faktisk stadig også meget godt. Jeg tænker, at vi får lavet vores bunker. Og øh, hvad har den her? Den her sharpness 4. Også ret godt, hvad med den her? Den her Unbreaking øh, 5. Så tænker jeg, at øh, 13 sekunder tilbage, så kan vi jo egentlig bare prøve at finde og lede efter et eller andet form for øh, en lavapøl. Og vi skal over den her flod, siger. I. Nå, jamen øh, Nå, ja, men lad mig da bare lige hurtigt sige Wink Okay, vi kommer faktisk ikke her så langt Jeg håber på, at vi kommer lidt fuldt længere Altså, jeg mener, vi får da i hvert fald sådan et godt overblik oh, what? Ha! Nej, hvor er den kæmpe stor Det er da en af de største ruin portals, jeg nogensinde har set Nej, hvor... What? Den er grande Har I nogensinde set sådan en stor en før? Whoop Come on Vi kan lige kigge lidt rundt Der ser flot ud What? Hvor sindssygt kæmpe den her Okay, men ved du hvad, de kan jo faktisk, prøv lige at se Vi kan instant mine obsidian Vi kan instant mine obsidian, de kan jo Væk med det der Obsidian, den er her Så kan vi jo bare lige hurtigt, what, nej, hvor sindssygt Vi kan jo i hvert fald gøre sådan her, så tager vi den her Vi kunne, vi kunne gøre, at Vi kunne sige, at den skulle være så stor, ikke Men det er selvfølgelig, det er selvfølgelig også lidt nederen, fordi at øh, Så kan vi ikke komme ind, tror jeg, så hvis jeg bare gør sådan her Okay, vi laver en okay stor uh, der er også en bil der Det er cool nok, sådan der Vi gør sådan her, uh. Åh, oh, det, det gik ikke så godt. Men vi laver en sådan middel. I hvert fald en større end normalt, ikke? Nederportal. Øh, uh, ud her. Og ned. Sådan. Det er der en større end normal nether portal, det der, ikke? Jeg kan ikke mine det der. Nope, det kan jeg ikke. Okay, men er der... Der er en kiste. Guldgear bliver vi lidt nødt til at have på, føler jeg. Bliver jeg nødt til at have guldgear på, men det ikke. Okay, vi har den her på, vi har den her på, sådan så at piglings ikke angriber os, men på den side. Piglings, de kan bare komme ind. Så er vi spawnet ind her. Vi tager selvfølgelig skade fra, fra lava Men vi tager ikke fall damage Jeg skal bare lige høre Jeg skal bare lige finde ud af noget Tager vi fall damage Fra sådan normale højder øh, normalt Så her Ja, okay, så det er kun når vi bruger vores super svære ting Og vi lander, så tager vi ikke fall damage Okay, vi tager lige et screenshot Ja, på talen sådan der øh, så er det bare at prøve at se om vi kan finde Et bastion Eller et fortress. Et fortress er nok bare det, vi skal finde, fordi vi har jo... Det er lidt, lidt nede i om vi er i, Men vi har jo faktisk en sindssyg pickaxe, der gør, at vi ikke engang behøves at, oh, hvad hedder det, at, at, finde et bastion med guld. Vi kan jo egentlig bare gøre sådan her, ikke? Fordi vi har fortune T Vi skal mine det her guld, så får vi sikkert mega meget guld. Lad os lige prøve det. Vi laver bare lige hurtigt en lille vej. Hvis vi nu er ved at falde, så kunne vi egentlig bare bruge vores svære angreb. Det er også et dumt bare vi er i. Altså, er Okay, vi gør sådan her. Vi gør sådan her. Vi, vi fjerner lige hurtigt den der, ikke? Hvad får vi? 42! Ej, det faldt! Nej! Der må være en helt stak der! Der må have været en helt stak! Prøv lige at se, hvor mange gold nuggets vi får! Okay, jeg skal lige prøve noget, jeg skal lige prøve noget! Ej, jeg tør virkelig ikke at bruge den der angreb! Okay, det tør jeg godt nok ikke! Jeg skal, jeg skal være et uh, mere sikkert sted, før jeg bare, før jeg bare bruger det der angreb, fordi det er jo... What? Det er jo for sindssygt, det her! Øh, uh, hvordan gør vi det her? Hvordan kommer vi over på en eller anden side? Vi må på en eller anden måde... Vi må på en eller anden måde, øh... Uh. Finde en bygge lidt af en bro Og så måske hoppe resten ikke? Heldigvis har vi jo selvfølgelig uh, En hel masse blocks fra da vi minede Så vi tager bare Selvfølgelig en super fed uh, Mine, eller en super fed byggetur Over her, er der et gæst her? Det håber jeg ikke der er. jeg håber virkelig der er et gæst Men jeg tænker hvis vi nu falder jeg, jeg har så meget lyst til at prøve at falde Og så bruge mit angreb men måske ikke lige her. Nu hvor jeg tænker over det her, altså, jeg, jeg er lidt, bange, fordi vi kommer over helt sikkert til at dø, hvis vi falder derned. For der, altså, vi har jo ikke, vi har jo ikke øh, fire resistance. Okay, vi står op her. Vi tager... Okay, vi har faktisk ikke... Jeg troede, vi havde lidt flere bloks, end vi havde. Okay, vi miner stille og den her vej. Okay, vi er ved at være i hvert fald, i hvert fald et stykke vej, ikke? Så hvis jeg gør sådan her... Hvis jeg hopper nu, ikke? Og så bruger jeg det. Okay. Okay. Ha, det var lidt stressende, men... Det, det gik. Det gik. Vi miner det her, ikke? What the meget. Lad os prøve at se hvor meget guld vi egentlig får Hvis vi har crafting table her ikke? Hvis jeg gør sådan her Og så sætter jeg den her ikke? Så må vi jo have fået så, mange, så meget guld Lad os prøve at se uh, Vi fjerner den her Okay vi har 20 indtil videre Og så går vi herned Og så tager vi mere op 25 guld Altså det er fint nok Jeg havde selvfølgelig troet der var lidt mere Men 25 guld Det er faktisk godt Og så nu tænker jeg faktisk godt at vi kan bruge den Bum så kommer vi herop Halløj Halløj Lad mig lade sig lige boom, Og bumf. Den er nu død og så ved jeg ikke, hvor vi faktisk skal hen efter det her. Jeg måske gå den forkerte vej. Den eneste udvej, Det er deroppe, ser jeg. Jeg ser kun deroppe som den tætteste udvej på at komme væk fra det her sted. Og vi er oppe her. Okay, godt nok. Godt nok. Vi er den her vej nu. Skal vi lige prøve at bruge den? Whoop! Ja, altså det giver os jo ikke sådan super meget, vel? Der er i hvert mere guld. Det er selvfølgelig meget godt. Men der, mangler bare lidt nogle picklings, ikke? Åh! Oh! Ha! Yes! Et fortress! Et fortress! Og oh, halvøj mere. Halvøj mere øh uh, hvis jeg gør lige sådan her, uh, så kan vi løbe hurtigere. Okay. Okay. Åh, oh, nej. Nej, nej, no, nej, no, nej. Det er ikke godt det her. Vi har selvfølgelig fuld diamond gear, Så, so, åh, oh, Der er mange blæs. What? Der er mange blazes? Er det bare mig? Eller mange? Blazes. Er der ikke sindssygt mange blazes her? What? No, no, nej, no, no, nej, nej. Nej, nej, nej. Åh, oh, der er mange blazes. Der er virkelig mange blazes. Fald ned. Fald ned. Også oh, dig, fald ned. Jeg følte, jeg troede, jeg var udødelig her. Jeg er overhovedet ikke udødelig lige nu. Jeg føler mig alt andet nu dødelig. Come on. Har jeg overhovedet mere mad? Vent, har jeg mere mad? Jeg har ikke mere mad. Åh, oh, vi skal måske have den der på, nu vil jeg tænke over det. Vi har ikke mere mad. Vi har ikke mere mad. Vi er døende. Vi er døende. Vi er døende. Sådan der. Vi har to liv. Vi har to hjerter. Vi har ikke noget mad. Det er vores sidste mad, det her. Men vi har 14 rotten flesh. Det er det eneste, vi kommer til at kunne spise nu. Det er rotten flesh. Uh, ja. Okay. Jamen, så tager vi løbet. Så tager vi løbet. Vi burde ikke kunne blive ramt, hvis vi bare er i løb Fra dem fra siden i hvert fald Fra dig der Oh no Chok. Chok Det glemte jeg lige Nej, okay Nej, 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 nej Det er dumt, det er dumt oh, det er dumt Jeg skal ikke blive ramt Hvis jeg bliver ramt, øh, hvad hedder det, sat øh, i lige nu, ikke så, så tror jeg ikke, at jeg er overlevende Den kommer efter mig Nej Nej, nej Hvordan kan jeg ikke overleve det her? Jeg har super gear hvis Vi spiser rotten flesh hvis Vi spiser rotten flesh Det giver os bare ikke så meget Vi skal finde en anden spawner, der er alene Fordi det her det kan vi stort set lige så godt glemme, føler jeg For regener vi Okay, vi, vi regener så lidt med det her Vi har selvfølgelig også en boo, Så Og oh, dig der Har du set mig? Den har her meget set mig Dammit, den har set mig Øhm um... Hur Ja Og oh, hush, okay oh, <laughs> oh bum oh, kunne det ikke være sejt, hvis vi havde landet den der Og oh, den død, den døde, det er godt Jeg yes, har bare ikke fuld pil er der nogen, der har set mig? Nå, nope. okay Op her, Hallo. Hvordan blev vi ramt? Hvordan blev vi ramt? What the? hell? tjok den var lige der Hvordan var den lige der? Hvor kom den fra? Hvor oh, derfra? Ah, oh, den, den kom fra siden. Jeg troede, jeg havde blokeret. af Åh, oh, nej Nej, no, nej Stå her Hvis vi dør, ikke? Så, så i det mindste Så i det mindste Står vi i den her blok Åh oh, Hvorfor? Hvorfor? Åh, nej Ah Endelig Vi kom væk fra det sted jeg var ude, og selvfølgelig vi tilbage igen, men jeg var ude og skaffe mig nogle, hvad hedder det, nogle svampe, så vi kunne lave os nogle med mushroom stew. Det var egentlig det, jeg var, fordi... Jeg har lidt lyst til... Hvorfor har jeg lyst til at dræbe dig? Fordi du er i vejen. Øh, uh, den der skal ikke skyde på. Du kan være mit, du kan være mit kødskjold, det er helt fint, ikke? Du må gerne være her, hvis du er mit kødskjold. Jeg skal bare ikke have ødelagt den her spawner. Hvis jeg kommer til at trykke et, en forkert, ikke? Så kommer jeg til at ramme den her spawner. Åh oh, nej, please smut. Sådan der. Vi har da fået Øh, uh, et okay areal her, hvor er det, hvor de kan spawne, ikke? Hvis jeg gør sådan her Så, halløj, halløj Jeg kommer også så meget til at ramme den der du, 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 må undskylde, hvis jeg kommer til at ramme dig, men Okay, vil du være? Jeg har, jeg har ikke noget valg, men prøv at du er så, jeg lige nu Prøv lige at se dem der, <laughs> Jamen, halløj, på oh, det er måske uheldigt, kan man sige Det er måske lidt at de gør det der, og I sådan på mod, mod jeres venner Åh, oh, jeg skulle have været Bastion, jeg kunne have fået så meget fire resistance lige nu Det havde været så godt Altså det har været virkelig godt Vi er til også faktisk at blokke af her der er så meget alt muligt What? Den ramte mig igennem der Hvad er det for en sindssyg blaze Jeg ved ikke engang hvordan jeg Øh uh, Ja okay Det her det, det er det faktisk også mindre heldigt Nu hvor jeg tænker over det Hvis jeg nu gør sådan her Sådan her Så kan jeg stå her Hvad? Ah, altså okay Hvordan kan de gøre det der Hvordan gør de det der Hvor mange har vi tilbage Vi har 1, 2, 3 Vi har 4 Af de her styrs tilbage Hvis jeg gør sådan her Gå op What? Okay chok Chok Jeg fik et kæmpe chok What, der er mange places Der er mange places, de skal bare lige hurtigt dø De skal meget hurtigt dø lige nu Øh, væk med der Væk med dig den, Nej, den faldt ned i lama Eller i ild Jeg stresser en lille smule lige nu Og Den her Come on Åh, oh, jeg har lige fundet noget faktisk Endkamp, mig, Den kommer til at blive så lidt Vi kan jo bare flop op Vi har fået fire kon Jeg troede, jeg havde fået sin 500 af de her blaze rods Jeg mangler så lidt lige nu Jeg, mangler, jeg har seks, uh, hvad hedder det jeg har 6 blaze Vi skal have... Vi, vi forlader med 7, ikke? Forlader vi med syv? Jeg er lidt i tvivl. Vi forlader i hvert fald med syv, otte stykker. Hvor mange har vi nu? Hvor mange har vi nu ned her? Vi har syv. Åh, um, oh, vi er tæt på at dø. Vi er faktisk ret tæt på at dø. Vi har kun... Hvor mange har vi tilbage? Hvad mad? Vi har en tilbage. Ja. Uh, yeah. Ja, yeah, vi, vi, skal bare have en mere, mere, Vi skal bare have en mere. Vi skal bare have en mere. Sådan der. Nej, den fik vi ikke. Den fik vi ikke. Der er der. Come on. Den fik vi heller ikke. Den fik vi heller ikke. Hvad med dig? Hvad med, øh, hvad med dig? Åh, oh, jeg ja, dig. Du har den. Der, den var der. 8. Løb. Åh oh, vi har 8 nu. Okay. Hvordan kommer vi væk herfra? Så er det bare løb. Han tager løbet. Han tager løbet. Vi har ikke med mad. Vi har ikke med mad. Nej. Åh, oh, de er super med det her. faktisk lige kæft. Åh, oh, de okay. De er sure. Åh, oh, der er en vildre. Nej, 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 nej. Løb. Åh, oh, nej, løb. Okay, hej. Hej. Farvel. Vi gør sådan her. De er sure på mig. De har mig sure på mig. Nej. Nej, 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 åh, det er godt det her, det er godt Okay, kan du lige være sød og Åh, huh? oh, okay, hej Hej med det her, åh, oh, der er mange af dem Hvorfor er der så mange af dem, der er så mange af dem Kan det ikke lige gå den her vej <tøfølge> nej. Nej, nej, nej. Wow, huh. huh, nej, nej Nej, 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 nej Nej, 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 nej Vil bruge nej, what Så so er det lige alle de piglings. picklings Der er ikke noget at gøre Der er ikke noget at gøre Vi er døde Vi er døde vi kommer aldrig tilbage til det sted Uden vores supergear Vores base er her Åh oh, nej, ved det hvad, jeg tror, at det bliver alt for den her video, jeg håber virkelig, at I har nyt den, hvis I har, må jeg så meget gerne smide et like, og subscribe til min kanal, og så er der sikkert noget at sige, inden vi ses til næste video, hej. hej.